In the following minutes, you can see an interview with the Danish-German painter Ernst Aitchen, who has disappeared. The interview was made in the spring of 2007 in his Swedish studio under very primitive circumstances. And since Ernst Aitchen is a very shy person, he insisted that it was shot from the back. The interview is in Danish because he doesn't master English, only German and Danish. And he talks about his life, his art, and a lot of other things. It's very important for me to get in contact with Ernst again, and therefore I turn to you for your help. If you know anything about Ernst, where he is just now, if he's not dead, if you know anything about his art, his work, his life, please let me know. You can contact me via the email on his homepage, which is shown in the last part of the interview. I turn to you for help. Thank you very much. Excellent. Det er jo et svært spørgsmål, men jeg er vel nok en af de grønne børn, hvis du kender den historie. Og det er vi mennesker jo nok, du. Hvor er du henne nu? Lige nu? Ja, lige nu er jeg jo i Sverige. Og det er ligesom jeg synes, jeg er færdig med Sverige nu. Så jeg tror ikke, jeg bliver her længe. Hvor kommer du egentlig fra? Ja. Vi er jo meget brødre på den måde. Jeg har jo altid synes jeg var nordisk. Jeg er født i Nordtyskland, men har jo tilbragt mange år i Danmark, fordi jeg ligesom har det der grønne børn i mig, hvor man ikke ligesom kan vende sig til at være et bestemt sted, men at ting ligesom i kunsten altid er i forandring. Du sidder foran et af dine billeder. Ja. Det viser egentlig også lidt af det samme. Jeg er meget jeg er en stor tilhænger af Epikur, og det er vel nok det, man kan se på billedet, at det er atomare, som jeg mener også er et islet i kunsten. Atomerne kan jo egentlig både være planeter, varme og koldere, og det kan også være selve atomet, som stoffer opbygget. Men det kunne også være hver enkelte menneske og deres skæbne, som er i forbindelse med andre skæbner og hvirvles ind i hinanden. Altså på den måde, at det kommer ikke rigtig noget selvstændigt ud af den enkelte, men i henhold til dens placering, atomernes eller menneskets placering, der er det, at det hele kommer ligesom til at køre rundt og bliver så en tilværelse. Og transformeres jo måske igennem, hvis vi tager denne skæbne sammen med en anden skæbne til at blive nå i et helt andet spektrum. Det er derfor, du ser det evindelige forandring, det er i kunsten, og som altid vil være der. Hvor er du på vej hen? Ja, altså, det var faktisk det du startede med at spørge mig om. Det skete jo det med disse grønne børn der, at de jo til sidst blev opslugt af det univers, som de dumpede ind i.
Og sådan tror jeg nok, at jeg betragter mig selv, at jeg også er på vej til at blive opslugt af det univers. Og så må det måske bare være.